Hej Jens, i dag vil jeg bevise formlen for a i en eksponentiel funktion. Og vi starter med at tage regneforskriften for en eksponentiel funktion, som er y lige med b gange a i x'ene. Så indsætter vi 2 punkter, så vi kommer til at få de 2 ligninger her. Det næste vi gør, det er så, at vi dividerer ligningerne med hinanden og sætter dem sammen, så den kommer til at se sådan her ud. Fordi den her, øh, sådan her ud. Men det første vi kan gøre, det er at fjerne b, da de går op med hinanden, så den kommer kun til at se sådan noget. Det næste vi gør, det er så, at vi kan få a til kun at stå som en potens. Det gør vi ved at dividere de 2 potenser med hinanden, og så bruger vi potensrækkereglen, som ser sådan her ud. a endte divideret med a endte lige med a i. Det gør vi så med a, så den kommer til at se sådan her ud. Ups. Så skal vi lige have y'en. Sådan her. Næste vi gør, det er så, at vi tager x2 minus x1 rod for begge sider af lighedstegn, og det gør vi lige sådan her. Og sådan her. Der har vi taget roden på begge sider. Men over på den her side, der vil potensen, kvadratroden, der er det modsatte af hinanden, gå op med hinanden. Så formlen den vil, eller resultatet vil være det her, som er formlen for a. B er meget nem at finde. Der går vi også op og bruger regneforskriften og indsætter et punkt, så vi bruger tallet fra tidligere. Det eneste vi skal gøre, det er at isolere b på den ene side af lighedstegnet, og det gør vi ved at dividere a i x1 med y1. Så gør vi hernede. Som er formlen for b.